Jeg har valgt at arbejde med det naturalistiske drama Et dukkehjem af Henrik Ibsen fra perioden 1870 til 1890, som var en periode, der også gik under betegnelsen det moderne gennembrud. I denne video vil jeg starte med at tale om et afsnit i bogen, jeg har valgt at fokusere særlig meget på, hvorefter jeg vil perspektivere mit arbejde med bogen til et andet værk fra perioden 1870 til 1890, fra bogen Det moderne gennembrud i litteraturen, som vi har læst i og arbejdet med i dansktimerne. Jeg vil først fortælle, hvilket afsnit i bogen jeg har valgt, og forklare, hvorfor jeg lige netop har valgt dette afsnit. Derefter vil jeg kort fortælle, hvad afsnittet handler om, og lave en analyse, hvor jeg analyserer nogle af de aspekter, der kommer til udtryk i afsnittet. Til slut vil jeg perspektivere mit arbejde med bogen til romanen Tine af Herman Bang, og undersøge på hvilke måder de to værker kan relateres til hinanden. Jeg har valgt at fokusere på afsnittet fra side 33, linje 33, til side 42, linje 17. Årsagen til at jeg har valgt netop dette afsnit skyldes, at det i særlig grad afspejler den daværende samfundsorden, romantikken og genren det naturalistiske drama, som ligger til grund for historien. Afsnittet handler om hovedpersonen Nora Helmer, som i starten der er gennemspil i stuen med sine 3 børn, Emmy, Bob og Ivar, imens hendes yngste datter, Anne-Marie, bliver passet af deres barnepige. Senere bliver legen dog afbrudt af sagfører Kronstad, som gerne vil snakke med Nora. Kronstad spørger blandt andet ind til fru Linde, som er Noras veninde, som efter sigende skulle være på jagt efter hans underordnede stilling i aktiebanken. Han beder så Nora om hjælp til at beholde sit job ved at gøre sin indflydelse gældende over for sin mand, Thorvald Helmer, som er chef for aktiebanken. Nora afviser dog Kronstads bøn om hjælp, men bliver presset til at gøre et forsøg, fordi han har afsløret hendes bedrageri. Det vil jeg ikke komme nærmere ind på i denne video. Hvis vi går videre til analysedelen. Handlingen foregår juledag, en meget traditionsrig dag, som i høj grad blev værdsat under romantikken. Romantikken kan ligeledes afspejles af familien Helmers fredfyldte og harmoniske stue, deres morsomme leg og Noras kærlige måde at udtrykke sig på over for sine børn. Det gør hun blandt andet på side 34 linje 5, hvor hun siger mit søde lille dukkebarn, og på side 42 linje 18, hvor hun siger gå ind, kære søde børn. Den romantiske stemning bliver dog afbrudt af ham her, sagfører Kronstad, som kan siges at repræsentere den barske virkelighed, fordi han ligesom hiver Nora ud af hendes drømmeverden og lærer hende at stå til ansvar for sine handlinger. Derved opstår et drama mellem Noras romantiske idéer og ham her Kronstads mere realistiske livssyn på tilværelsen, hvilket i sidste ende udløser den her konflikt. Det her værk, Et dukkehjem, kan på mange måder relateres til Herman Bangs roman Tine, som sagt tidligere i præsentation. Hende er hovedpersonen Tine, hun lever også i starten af historien, ligesom Nora, i en illusion om lykkelig kærlighed, liv og glade dage, og det hele er bare så godt. Det kommer til udtryk i hendes kærlighedsforhold til Skåret og Berg, som i starten, og det her forhold det virker sådan meget romantisk og solidt i starten. Men efter ham her Berg så har fået tilfredsstillet sit fysiske begær til Tine, så bortfalder deres forhold ligesom som reaktion på det. Og det ændrer Tines situation betydeligt meget til yderst anspændt. Og det ender så til sidst med at hun begår selvmord. Tine hun indser ligesom Nora at livet ikke blot er en dans på røde roser og det hele er så romantisk og fantastisk, men at der hun finder ud af at der ligesom også findes
en virkelighed uden for drømmeverdenen, som man bliver nødt til at tage hensyn til. Det var slut på denne video.